I det sidste indslag, jeg lavede, der snakker vi rigtig meget om tvivl. Om det her med at være bange for forandringerne, og man kunne flytte fokus fra at være angst på det ukendte til i virkeligheden at være nysgerrig for det ukendte. Og det handler alt sammen om at orientere sig indefra og ud, i stedet for at orientere sig udefra og ind. Og så snakker vi lidt om det her med, at det handler om at kende sit indre og kende sin vigtighed. Vi har alle sammen noget, som er vigtigt for os, og det er virkelig den essens, jeg taler om, når jeg taler om det indre meningsfylde. Så taler jeg om, at der er noget, som er rigtig vigtigt for mig, og det sjove er, at det ikke er det samme, som er vigtigt for dig. Og derfor bliver det så utrolig essentielt, at vi finder ud af, hvad den her vigtighed handler om, fordi vi så kan være forskellige. Og det giver jo lige præcis den mangfoldighed i verden. Jeg elsker det her med at sige, at vi jo alle sammen er forskellige. Og det må der jo være en mening med. Hvis vi ikke skulle være forskellige, så var vi sikkert blevet lavet ens. Og det er vi ikke. Derfor bliver det så vigtigt, at vi dyrker den her forskellighed, og vi anerkender, at det, der er vigtigt for mig, er noget andet end det, der er vigtigt for dig. Og tilsammen så giver det mangfoldighed, og så giver det ligesom, så falder alle brikkerne på plads, og så bliver der plads til al den nyskabning, vi har brug for i verden. Når man taler om den her indre meningsfylde, så er det... Så jeg har spurgt rigtig mange mennesker om deres indre meningsfylde, for det er jo ligesom det, mit arbejde består i. Og det viser sig, at når du skræller lidt i overfladen, så handler det næsten altid, det handler faktisk altid, om at skabe en forbedring i fællesskab med andre. Nogle gange siger jeg også en bedre verden i fællesskab med andre. Men det kan også blive sådan lidt højtravende, men det handler om, at der er noget, der skal være bedre end det, der er. Og det skal helst være i fællesskab med andre, og det skal være til gavn for andre og for en selv. Det, der er så vigtigt med den her meningsfylde, det er, at der faktisk ikke er ret mange af os, der er bevidste om den. Altså, det kan godt være, at vi kan mærke, at der er noget, der er vigtigere, og der er noget, vi altid insisterer på, men der er ikke så mange af os, der bærer den som en fane i verden. Og det tænker jeg, at der kan være 2 årsager til. Og noget af det, jeg tit oplever, er, at andre siger, ja, det synes jeg er vigtigt, men så tror de, at alle andre mennesker også synes, at det samme er vigtigt. Ja, jeg synes det er vigtigt, men det synes alle de andre også. Nej, de har noget andet, de synes er vigtigt. Og det, der sker, når man tror, at alle synes det samme er vigtigt, så føler man heller ikke ansvar for det. Ja, men det er der nogle andre, der er meget bedre til at bære ud i verden, fordi de er hurtigere og smartere, end jeg er. Men sådan er det ikke. Det er sådan, at din vigtighed, den er præcis lige så vigtig som min vigtighed, og som alle de andres vigtigheder, og vi skal ture bære dem ud i verden for at sikre mangfoldigheden, og for at sikre verdens overlevelse, for vi har brug for alle hjernerne, vi har brug for alle inputtene til at udvikle vores verden. Den anden ting, som kan være en årsag til, at vi ikke får båret vores vigtighed ud, er, at der er rigtig mange af os, der er vokset op i et skolesystem og en verden, hvor det har været det rigtige, der var det vigtige, og ikke det, jeg synes var vigtigt. Så vi er ligesom blevet korrigeret på vores egen vigtighed og blevet bedt om at passe ind i kasserne. Så der er mange af os, der ikke er trænet i at bære vores egen vigtighed frem. Det tror jeg bliver meget, meget vigtigt, både i fremtiden, men hvad kan man sige, i sådan et globalt bæredygtighedsperspektiv, men hvad der måske er meget mere vigtigt, er, at det er vigtigt lige nu for, at vi som enkeltmennesker kan blive tilfredse og ikke bare blive anerkendte. Man kan blive anerkendt for at gøre tingene rigtige, men hvis man bliver anerkendt på ens egen vigtighed, så oplever man en dyb tilfredshed, og det er noget helt andet, og det er meget mere vigtigt, og det skaber ro i sindet og sjælen. Hvis du har lyst til at øve dig i at finde ind til den her vigtighed, så kan man stille sig selv spørgsmålet om, hvad skal dit arbejde for dig, og hvad skal det for andre mennesker? Det er sådan en meget nem lille øvelse, hvor man kan begynde at finde ind til nogle af de essentielle ord. Det er 2 spørgsmål, når du skal adskille dem, så du starter med at sige, hvad skal mit arbejde give mig selv? Så kan du liste sådan 10-15 spørgsmål, eller svar selvfølgelig, 10-15 ord, som svarer på det spørgsmål, og så bagefter sige, hvad skal mit arbejde give andre mennesker? 10-15 ord på det spørgsmål. Og så kan du begynde sådan at tjekke med ordene. Er der nogle overlap? Er der en rød tråd? Er der nogle af ordene, der er vigtigere end andre? Og så kan man sådan begynde at finde ind til den essens, som din indre meningsfylde handler om.
Det kan være en god idé at gøre det lidt sammen med nogle andre. Man først gør noget selv, og man så spørger nogle andre om det, så man får talt sig ind til, hvad for nogle af ordene det er, der er de rigtig vigtige. Men det er ikke rocket science, og det er bare om at gå i gang.